God mandag aften. Jeg har været i bad. Det plejer at hjælpe, hvis man ikke har det så godt. Jeg tror, jeg har høfeber eller pollenallergi, men det, når man går i bad, så skyller det pollen ud af øjne, næse og hår og så. Jeg gider ikke sidde og oplukke nu, jeg står i underbukser. Så jeg vil gå i seng og klokken er 7:30. Jeg vil gå i seng og se Star Trek. Jeg vil tage mig et glas cola. Så. Jeg har måske ikke mit liv, og måske ikke så godt i mit liv. Ikke? Jeg har ikke noget lykkeligt godt liv, det har jeg ikke. Men jeg skal også tænke på, at jeg har en førtidspension. Jeg har en indkomst hver måned, jeg har en lejlighed. Så jeg har mere end ingenting. Så jeg har så ikke noget familie, børn, jeg har ikke nogen venner og sådan noget lige nu. Så nu er det, fordi jeg står i underbukser, må lige dreje kameraet. Jeg må filme ind i væggen her. Nej, så altså jeg har noget gæld, men det er du, så mange andre har. Altså i forhold på luksusfælden, så er min gæld nærmest ingenting. Men på den måde, jeg kan ikke rigtig komme ud af min gæld, selvom jeg taler sygt mange, men det må vi se til august og september. Må vi se, men min erfaring er, at der kommer altid et eller andet, der kommer i vejen. Der er et eller andet, der kommer i vejen altid, så det ikke går, som man regner med. Men altså, jeg kan jo gøre noget selv. Jeg kan da være med at købe en ny computer til 6-7.000. Men jeg kan også købe en jeg kan købe en stationær gamercomputer på Elgiganten til 5-6.000 kroner. Og så må jeg selv købe skærm og alt andet af min egen penge. Så må jeg købe sådan en 21-tommer gamerskærm eller 24-tommer eller en gang. Jeg skal også have nogle højtalere, jeg skal også have sådan et joystick til flysimulator, men jeg skulle rigtig gerne have en computer, jeg kan bruge det der Microsoft Flight Simulator, så jeg vil nok få mest for mine penge, hvis jeg købte noget på en stationær til omkring 6.000. I sådan en 12-13. Generation med et GeForce 3050 med 16 GB RAM og så. Så end jeg køber sådan en bærbar. Jeg finder ud af, hvad jeg gør, men lige nu vil jeg gå og se. Så jeg lige været bad, når jeg må uploade senere. Nej, nu har jeg lykkes mig at betale et. Må prøve op, så om jeg kan betale afdrag nummer 2, 3 og 4. Så mangler der et afdrag 5 eller 6, eller 3.300. Jeg har ikke de penge, jeg har ikke 3.000 nu. Og det kan jeg jo have som næste måned så. Men nu vil jeg slukke lyset og gå i seng nu. Og jeg er vand i ørerne.